Hvad så, Shibobs? Velkommen til HWHTB. I dag der har vi besøg af Rich Lord Pongo. I dag der skal vi lave nogle... hvad var det, det var? Bro, det er din intro. Åh, ja, for helvede. I dag skal vi lave nogle et eller andet spørgsmål. I dag skal vi have fat i danske blondiner. Danske blondiner med blå øjne. Hvidt hår, blå øjne. Vi skal have nogle fake spørgsmål. Er vi klar, eller hvad? Og store somalieballer. Nej, og store danske patter. Nu har jeg en buffer, okay? Ja. Han har en fucking lækker kone. Altså en milf 10 ud af fucking 10, okay? Helt ærligt. Og hvis du var single, kunne du godt finde på at lave hende? Hvis du var single. Og nu giver du tilladelse til, at han gerne må svare ja, hvis han har lyst. Ja, selvfølgelig. Okay. Du har fået tilladelse nu af kæresten. Ja. Vil du altså helt ærligt, vil du flække hende? Hvis det er en milf 10 ud af 10, bro. Så har jeg gjort det. Ja, og det er din papfars kone. Så har jeg gjort det. Ja, præcis. Er der en, der gider komme og forklare ham, hvad papfars kone er? Min bror, mand, han vil kæmpe sin egen mor. Han synes, det er sjovt. Hej. Hvad hedder du? Selina. Hej, Selina. Hej. Risk mig fra 1 til 10. Risk, hvad betyder det? Du ved sådan, skala fra 1 til 10. Skala fra dig til 1 til 10. Ja. 1. Ej, fuck off. Fuck off. Er du gal hater, bror? Jeg står her sammen med to af de fucking største løver, der sidder over på en bænk. Hvad er de laver? Ud at drikke. Vi gør klar til byen. Gør I klar til byen? Hvor er studenterhuen, Shibabs? Næste år. Den er på vej. Den er på vej. Ej, det kan vi lige høre, det kan vi lige høre. Hvad hedder det? Er I kærester? Nej. Skal I være kærester? Nej. Fanden med nej, slap lige. Brummer, lige spørg dig noget. Finder du dig i det der, altså? Jeg smadrer hende lige lidt. Jeg synes, du skal gøre det nu. Okay. Du skal ikke se lidt værd. Det er 2024, der er lige stilling her. Ja. Lige præcis, lige præcis. Fortæl. Åh, undskyld. Det var hende, mand. Nu skal du være bundærlig, og du må sige det fra hjertet, okay? Hvis en pige går i... Er du single? Ja. Er du varm på damer og sådan, du ved? Selvfølgelig er det. Okay. Men du skal være helt bundærlig. Hvis en pige går i seng med 100 mænd på en aften, okay? Hvad vil du tænke om hende? Hun er en fucking luder. Oh, fuck hende der, mand. Det er for meget. 100 mænd? Ja. Hvem fuck er hun lige? Ja, er hun en... Man kan give 100 kroner, hun går i seng med alle. Præcis, bror. Hvad hvis du gjorde det? Jeg er en fucking luder. Nå, okay, fair nok. Du, vil du selv sige, du er en luder? Det vil jeg fandme, mand. Med 100 mænd på en aften. Det vil jeg. Fordi så er jeg en bøsse, og så er jeg en luder. Hey, wow. Jeg skal ikke demonetize her. Hvis du var single, og det var dig, der gjorde det så, hvad vil du tænke om dig selv? Så er jeg en mand. Det var sådan, løver. Det var sådan, der. Så dig i seng med 100 mænd på en aften, og... Ah, 100 mænd! Bro. Det var det, du sagde. Du skal da lige sådan en mand, bror. Kom. Jeg står her sammen med... Amalie! Hej, Amalie. Hej. Hvor gammel er du først og fremmest? Jeg er 19. Risk mig fra 1 til 10. 21. Okay, prøv lige. Kiss eller slap mig? Ej, jeg må sgu sige slap. Det er jeg ked af. Du må godt få et kys på hånden. Hun skræder ret hurtigt. Er du god til at stave? Nej. Jo, lidt. Stav til... Det er faktisk meget simpelt her. Stav til aubergine. Fuck. A. Fuck. A-U-B. Ja, prøv lige. A-U-B-O. A-O. A-U-B-O-S-I-N-E. Abusisne. Helt sikkert, min bror. Er du single eller ej? Jeg er single. Og du er ikke særlig høj. Hvor gammel er du? Jeg er 19. Er du 19? Ja. Det er en perfekt alder. Så helt ærligt. Hvad så, bror? Har hun spytter på dig, eller hvad? Nej, jeg har kysset på hans hånd med læben. Ah, hvor cute. Vil du også kysse på min? Ja. Ikke hånden. Kend, rolig nu. Kend. Det var bare kend, jeg mente, ikke? Hvordan har du det med altså, højdeforskellen mellem mig og dig? Vil det nogensinde blive et problem? Er det, det kan du godt lide, eller? Jeg elsker høje fyre. Jeg ved ikke, bliver det ikke lidt svært, hvis jeg skulle ned og, du ved, sådan kyster og sådan noget der? Vil det ikke være træls, eller du skulle måske op på tæer hele tiden? Nej. Er vi ude i en ting, hvordan er hvorledes i aften? Ja. Hvad er planerne? Jamen, du skriver bare. Jeg skriver bare. Til hvad? Til mit nummer. Nå, som jeg ikke har fået endnu. Ja, lige præcis. Ja, som jeg skal til at have. Ja. Lige om et øjeblik. Ja. Ja, mens kameraet på. Ja. Ja, det er vores dejligt. Og du er til udlænding? Ja, faktisk. Det er du lige blevet. Nej, det er... Hvad har du altid været? Ja. Og se sådan en her udlænding. Ja. Ej, du har ej, mand. Det skal du ikke sige ja til livet. Så føler jeg mig ikke specielt. Nej. Tag lige det klip om, ikke? Har du nogensinde set sådan en udlænding før? Nej, du helt specielt. Kunne du tænke dig at se mere af sådan en slags udlænding? Ja. Jo, Shabab, 2 sekunder med. Rizaline op, mand. Ja, undskyld. Okay, jeg skulle bare have et telefonnummer. Men det skal vi ikke. Ja, det bliver ikke taget med. Bare roligt. Jeg sværger, jeg lover. Okay. Jeg har faktisk skrevet mit rigtige nummer. Og så, hvad hedder det? Esbjerg baddie. Baddie? Er du ikke en baddie, eller hvad? Jo. Færdig slut, så Esbjerg Baddy nummer fucking 1, fordi vi rammer nummer 2 lige om lidt, Shabab. Okay, super. Jamen, det er bare ikke en bedre end mig, men... Er du nu sikker på det? Ja. Lad os lige shoofe dig, mand. Ja.
Ha' en god aften, ikke også? Der er jo meget snak om, du ved, alt det her med klima og sådan noget der, ikke også? Og de siger, altså, der er blevet snakket om i Europaparlamentet, om man skulle måske, du ved, bandlyse oxygen. Hvad er dine tanker om det? Hvordan vil du bandlyse det? Jamen, det er altså sådan en menneskeudløsning af det. Vil du tænke, det er en positiv ting eller en negativ ting? Jeg tænker, det er en positiv ting at menneske det, men... Ja, ikke også? Men af hvordan vores produktion af forskellige ting er, så kommer ikke til at være en realitet. Men altså, jeg tænker, hvis vi får noget mindre oxygen, vil det ikke være bedre for verden? Det er vel det sikkert. Det er vel det helt sikkert, ja. Kan du ikke lige sige til kameraet mindre oxygen nu? Det kan jeg sagtens. Mindre oxygen! Eller så er jeg fucking taber! Ja, mindre oxygen til altså. Er I gode til at stave? Ja, nej. Hvad? Prøv at stave til aubergine for mig, bror. Hvad? Aubergine. Hey. Du ved godt, hvad det er, ikke? Nej, jeg gør ikke. Aubergine. Du ved den her lille en, som symboliserer en khir. A-P-P-U-C-H-I. What the fuck? Abuchi. Er det sådan? Nej. Oh. Du giver lige forsøg, du står der og griner din egen shabab. Wallah, jeg ved det ikke. A-B-U-R. G-I-N-E. Aburgine. Type shit. Aburgine. Det var tættere på. Elsker, det var i hvert fald tættere på det der. Okay, kom ind. A-B-U-R. Forkert. A-B-O. Forkert. Oj, fuck af med drama. Jeg kan ikke drama. Risk mig fra 1 til 10. Hvor det hedder, vurdere mig, rate okay. Mig. Okay, rate mig fra 1 til 10. 11. 11 til 13. 13. 11 liter. Jeg er lige så mega sød. Tak. Ja. Tak, man. Kiss eller slap mig. Jeg må sige, at... Okay, hvad med jer? Kiss eller slap mig. Hvad skal vi gøre? Kiss eller slap? No. Så må jeg give dig en fed losing? Må jeg give dig en kæmpe losing? Nej. Må jeg? Jeg har ikke sagt noget nu. Hun vil gerne give mig en ånd lusing, bror. Okay. Okay. Okay, så værsgo. Oh, bror, du er simpelthen nødt til at stoppe med den der light out. Hey, the Golden Berg. The Golden fucking Berg, man. Danmarks fucking største collab. Den mest hvide og den mest brune YouTuber er samlet. Sorry. Fortæl lige, hvad laver vi i aften? Jeg vil bare ud for at hygge mig. Tag ham der. Jeg har ikke gjort noget. Tag ham der. Guldborg. Er du klar på et par spørgsmål, så? Ja. Er du klar på det? Ja. Hvis du har en papfar, ikke? Han har en fucking lækker kone. Altså sådan en MILF 10 ud af 10. Du kan godt knæppe hende. Kunne du godt finde på det? Nej, okay. Det er måske også lige overkanten. Hvorfor? Fordi så er det jo kind of family. Men hvis det så ikke var din papfars kone, så kunne du godt, hvis det var en MILF 10. Ja. Ved du, hvad en papfars kone er? Fortæl mig det. Hvis du bare lige bruger to hjerneceller mere, bror. Lidt mere hjernekapacitet. Jeg har fundet en flaske shots. Jeg skal have svaret, når jeg ved, okay? Det er din mor. Din papfars kone er jo din mor. Ja, hvorfor ikke? Det er den Guldborg, vi kan lide. Det er den Guldborg, vi godt kan lide. Det er den. Kom, den har jeg ikke set. Nej vel. Okay. Du kan lige være med her, okay? Hun har aldrig set den komme. Ja. Prøv lige her. Hvad med? Wow. Guldborg. Det er slet ikke den side af dig, vi kender, bror. Hvad er 10 divideret med 2? 10 divideret med 2, det er 5. Det er 5. Okay, hvor gammel er du? 29. Hvis du var født for 12 år siden, cirka, hvor gammel vil du så være i dag? Så har jeg været 12. Ej, det troede du hurtigt, var. Det troede du også, da vi snakker om din mor, bror. Ja. Jeg skal nok lade mig sige din mor. No disrespect. Hun er også død, så. Er hun? Nej, det er hun ikke. Bro, du må ikke lave sjov med mig. Bro, Guldborg, det er jo ikke dig, der skal tage pis. Det er mig, der tager pis, bror. Fuck, man. Det er jo, bro, jeg fik det her med sus. Har vi det godt, bror? Skal det, bror. Jeg ser mange af de videoer, så. Helt ærligt, stor respekt. Tak, bror. Tusind tak. Helt ærligt, det synes jeg. Stor respekt. Også sådan, at du ved, at Perker han får lov til at få succes. Er det ikke rigtigt, bror? Jo, det er helt ærligt. Der er brug for os. Også fra Jylland. Præcis. Danskere kan også godt være med. Er det ikke rigtigt? Jo. Ole Perker. Vi stopper racisme. Vi andre vi også vokset op i miljøet med at fucking spille fodboldbane ude på den store multibane. Præcis, jo. You know that. Fortæl dem. Hey, vi har lige endet racism. Vi har lige endet racisme. Der er ikke mere racisme i Danmark. Det er vi fucking elsker. We have ended racism. What do you say? We win the racism! Du er nødt til at kende folk. Okay, folk har ikke samme mening som dig. Du har en mening. Hvad er min mening? Hver eneste person har en mening. Du kan ikke bare sige til mig, du ikke har en mening. Du bliver ikke født uden mening. Du bliver ikke bare født som bare tomhoved. Din mening betyder noget. Hver eneste persons mening betyder noget. Min mening betyder noget. Din mening betyder noget. Yeah. Bro, det der, det var fucking dybt sagt, det der. Det ved du hvad? Det er lige meget. Fordi det er sådan her verden er. Vi er 8 milliarder mennesker. Hver eneste mening betyder noget. Der er ikke noget rigtigt eller forkert. Så længe du behandler alle andre normalt, okay? Der er ikke noget rigtigt og forkert i den her verden, fordi meget hvad? Så folk går bag dig, okay? Stæk dig i ryggen. Det er sådan, det er. Sidste ende har du kun dig selv. Stå på din egen mening. Fordi lige meget hvad? Der er ikke noget rigtigt i verden i den her verden. Men i sidste ende har du kun dig selv. Og du taler for meget! Shut the fuck up! Bør, ved du hvad jeg kan lide? Helt seriøst. Ved I hvad jeg allerbedst kan lide? Blondiner, der er solbrun og har blå øjne. Kan du lige fortælle mig, hvad for en hårfarve du har? Blond. Kan du lige fortælle mig, hvad for en øjenfarve du har? Blå. Kan du lige fortælle mig, hvad for en hudfarve du har? Solbrun. Yeah. Så jeg tænker på her, jeg har ikke været i Esbjerg før. Kunne du tænke mig at vise mig rundt i Esbjerg? Ja, det kan det godt.
kan du godt det? Jeg har dyr i håret. Nej, få det ud. Nej, lad mig fjerne det. Lad mig fjerne det. Der, der. Lad mig fjerne det. Tag det. Ej. Er det rigtigt? Det rammer dit ansigt. Det rammer dit ansigt. Er du til udlænding? Ja. Det har du ikke noget imod, ja. Ej. Også udlænding med briller. Du er ikke til udlænding. Du lyver. Ja. Prøv lige her. Det kan jeg være. Jeg har en udlændingekæreste. Har du en udlændingekæreste? Ja. Okay, det har du ikke. Nej. Det får du jo. Ja, det får jeg. Meget snart. Er du sikker på, hvor gammel er du hele tiden? Jeg er. Er du sikker? Yeah. Du er hendes. Kan du vise noget i det? Værsgo. Okay, hun er 18, og hun hedder Frederikke, og hendes CPR-nummer er... Ah! rolig nu. Er du okay for noget? Ja, hvad for noget? Men vi gør en dokumentar fra Danmarks Radio om en utlænding, som besøger Esse Bjørger. Esse Bjørger? Du kender Esse Bjørger? Ja. It's where we at now. Ja. Okay, er du en løve? Ja. Hvis du har en popfar, han har en mycket dejlig kone, 10 ut 10 milf. Vill du stagga hin? Vill du pula hin? Ja. Klar? Klart. Vet du hvad din popfars kone, det er din mor? Er det min mor? Ja, det er din mamma, brother. Ja, jeg vil pulle min mor. Det sagde du. Fuck. Jeg står her med en af fucking brødrene. Jeg vidste ikke, hvem det er, men kan du lige fortælle dig selv? Det var Munke, han. Det var Munke. Helt ærligt. Bro, no cap. Hvordan kender man forskel på jer? Bro, der er højde forskel, der er drøjde forskel, der er størrelse forskel. Er der forskel? Alt er forskel. Vent lige med størrelse forskel på, hvad er for noget? Du kender det, ja. Hvilken er den med størrelse? Hvad er det, du kan holde i din højre hånd, men du ikke kan holde i din venstre hånd? Fortæl det! I ved godt, hvad jeg tænker på. Er det din ære, du tænker på? Det er min ære. Men det er det ikke. Det var bare din højre hånd. Du kan ikke holde din højre hånd med din højre hånd. Du kan godt holde din. Det giver så god mening. Bror, hvad... Nu du tester vi dag. Et fly fra London. Oh my god. I gang. Wow, hey! Du afviste mig lige før, mand. Hallo, du afviste mig før. Hvad var det der for noget? Bro, det er mig, bro. Det der, det var violation, bro. Bro, det er mig, bro. Forstår du? Tag den fucking mikrofon der, så vis, hvordan du vil. Yeah. Okay, let's do that. Okay, jeg tager hende der. Hej. Nej. Hvad så, Mike Zuck? Jeg vil gerne spørge, om vi skal kusse. Om hvad? Om vi skal kusse? Ej, du må give mig en kinden. Hun sagde, giv mig et kus på kinden. Nej, kusse var ikke med alle. Jeg er ikke alle. Kender du godt dig? Du har bollet min seng. Men... Hey, du skal vælge mellem mig og Munke. Hvem har du valgt? Munke. Fuck af med dig nu! Okay, vurder mig fra 1 til 10. 2. Wow. Rate mig fra 1 til 10. Jeg har en kæreste. Er det rigtigt? Jeg har også en kæreste. Whatever, fuck, man! Hvornår sluttede 3. verdenskrig? 3. verdenskrig? Ja, cirka. Ja, plus minus 2-3 år. 2019 sluttede 3. verdenskrig. Kom on. Sindssygt, bror. Hvem var det, der bekrigede hinanden i 3. verdenskrig? Hvem var det nu, det var? Det var det ikke Afghanistan mod Rusland? Nej, det er Spanien og Ukraine. Okay. Helt sikkert. Skud til 3. verdenskrig. Hvornår sluttede 4. verdenskrig så, cirka? Det er 100 p. Skotland, fordi jeg rødhår, så holder med Skotland. Jamen, bror, ikke hvem du holder med. Hvornår sluttede 4. verdenskrig? Det er Skotland mod England. Hvornår sluttede 4. verdenskrig, bror? Det sluttede i går. Ja. Der er ikke noget der. Vi kan lave statement. Nej, han stjal vores bror. Kom tilbage, elskede. Jeg tror, vi er ved at end racism i Danmark. Hvad er det for et statement, I har fundet på, Shabab? FCK-fans er kun hvide piger, der er influencers. Præcis. Hvad er Esbjerg-fans så? Det er det helt loyale. Vi startede som Esbjerg-fans. Men prøv lige at høre, er I enige med vores brors meninger? Ja. Vi er bandwagons. Hvad mener du? Vi er bandwagons. Er I bandwagons? Ja. Når du er træt af alt folk fra Esbjerg. Bro, United! Ja, hvem er vi bandwagon med? United, Barca, Real Madrid. Nej. Brøndby, det går ikke. Nej, bror, gør det lige lidt mere dybt. Jeg har ikke noget dybt at sige til dig, fucking fisk om fodbold. Fodbold, det er fodbold. Det betyder ikke en fucking skid. Folk, de kaster bolden, de sparker bolden ind i fucking mål. Vi er fucking krav over det. Hvad fuck betyder det en skid? Jamen, bror, du kan godt gøre det dybere end det. Hold de kæft, kender de dig? Når de skruer i mål, tænker de på dig måske. Tænk på, hvor hårdt du havde det. De er fucking ligeglade, mand. Det er gamle. Jeg gjorde 30 år for mig. Nej, han gjorde ikke! Kan du fucking ligge med dig, mand? Det er gops. Baby, tag det roligt. Jeg er bare min hovedpine. Baby, vi forstod det, før du forlod det. Jeg er på klubben for jer. Knip dig. Ikke dig, men mig. Du ved godt inderst inde, at
Baby, tag det roligt, du er far, okay? Hey, hey, hey. My brother. Må jeg ikke spørge dig om noget? Vurder mig fri til 10. 10. Oh. Okay, kiss eller slap? Kiss. Okay. Oh. Tak. En enkelt på munden, en enkelt. Jeg gjorde det! What the fucking lad! Fortæl dem, min bror! Fortæl dem, min bror! Giv mig den der, min fucking bror! Hey, fantastisk afslutning på dagen! Fantastisk afslutning! Min fucking bror tog i W! Lad os lige give ham en hånd, dreng! Giv ham lige en hånd, mand! Giv lige Chabango en hånd! Tusind tak, fordi I så med, Shababs! Husk at like og subscribe, og hvis du godt kunne tænke dig at komme op på skærmen, så skriv en kommentar lige så meget med! Vi ses meget snart, Shababs. Skriv i kommentaren, hvilken by jeg skal besøge næste gang. Hvor mange likes skal den her video have? 355 likes. 355 likes. Jamen, vi har gået, vi har tænkt, vi har været her for længe. Det er på tide, vi kommer op herfra. Men ikke en ting, vi går igennem, gør vi nogensinde, vi glemmer, hvor vi var og hvor vi kom fra.